så er det bare en glad, lille smule store øjne, ikke? Og det ser meget godt ud, men så bare man gør sådan her. Så er det som om øjnene bliver uhyggelig. Hvad så hvis man skifter ud med sådan en måde her? Ja, jeg prøver lige øjnene. Hun ser højt på. Og hun ser forskrækket ud. Små problemer. Store øjne. Skriger hun. Jeg synes, det ser sådan lidt forskrækket ud. Så prøv at se her. Jeg er så lidt. Så kan man sætte øjenbrynene ind. Ja. Eller hvordan ser hun ud nu? Ja, nu ser hun sol, så passer det her rundt altså lidt bedre på den side. Nå, så ej. Gå ud der. Det her. Tak for blomsterne. De her øjenbryn, Ja. kunne de ikke også godt være... Der må ikke mere. Kunne lige godt. Det er da overgivet. Men altså, der er også dyreøjne. Hvis man nu skiftede ud her, ikke? Sådan her, ikke? Ja. Så kunne det blive sådan et dyr. Så det var helt andet. Kunne det være et kyssedyr? Ja. Eller et maddyr. Det kan også godt være. Det kunne også godt være et kyssedyr. Det har du lavet. Nå. Eller et næbdyr. Prøv at se. Næbdyr. Kan du se, hvad det er nu? En ugle. En ugle. Ej. Så er der sådan noget. Okay, Karl. Ja. Alle de her øjne og øjenbrynene og munden, ikke? Ja. Skal vi ikke prøve at sætte dem på masker, så vi nemmere kunne holde dem op? Jo. Nå jo, fordi det er svært at holde både munden og... Kan vi kan klippe noget af kap måske? Ja. Ja. Hvis vi nu klippede her, og så ligner vi på. Ja. Skal vi gøre det? Ja. Prøv at lige. Her er Alfons Åberg. Han sover. Og han har en fantastisk drøm. Han er konge i sit eget land. Og det land ligger ikke et sted langt borte i det fjerne. Nej, det ligger lige her ved siden af. Alfonsland. Som konge må han klare store ting. For fare lurer altid. Alt kan ske. Når som helst og hvor som helst. Men Alfons er rolig. Han har sin supersæk. I sækken er der ild og vand. Det er lommelygten og blomstersprøjten. Guld og ædelsten, det er hans flotteste glaskugler. Brød og våben. Det er en kanelsnegl og knaldperler. Og lidt andet forskelligt. Desuden så har han jo en kongekrone, og han har træksigter. Så Alfons er ikke bange, lige meget hvad der skulle ske. Hvis Alfons-folket bliver uvenner, hvis en anden konge går til angreb, eller hvis folket en dag skulle gøre oprør mod deres konge. Ham selv
Alfons kom. Netop det er lige hvad der er ved at ske. Men det ved han ikke endnu. Folket har sendt spejdere ud fra den anden ende af landet. Noget grusomt har ramt kongeriget. Solen har skinnet dag efter dag i uger og måneder. Ikke en eneste dråbe regn. Planterne visner, markerne ligger øde. Der er ingen majs, ingen kartofler, intet kan gro. En grusom tørke. Folket har ikke noget mad. De jamrer og lider. Hvis Ja, alt er trist og sørgeligt her. det var det. Alfonsfolket er begyndt at sulte. Har hungersnød og ingen hjælp at hente. Og hvad med kongen? Ja, hvad gør han for os? Kongen har både mad og rigdom. Og magt. Så en dag samles folket og begynder at vandre gennem landet mod kong Alfons. Den er bare på pørse. Den er på pørse. Det gør ikke. I den stolte pipen, der får så på pørse. Jeg vil ikke se på den fælde. Har du skrevet? Ja, jeg kan sætte det på. Flere strømmer til. De kræver mad. Det er bare så De er klar til at vælge hele kongeriget og selve kongen og skaffe sig en ny, en bedre en. De har allerede sendt de her spejdere afsted. Her i den anden ende af landet nyder Alfons livet uden en eneste bekymring. Glad og tilfreds sidder han i det grønne græs og hygger sig. Men der er ligesom noget, der føles underligt her. En mærkelig lugt. Og fuglene er holdt op med at synge. Det brænder. Nøj, hvor er den stor. Masser af mad. Der er nok til mange, der sulter. Det er en stor brand. En hed, flammende, kæmpe ild. Alfons sprøjter og sprøjter. Og det mærkelige er, at lige meget hvor meget han sprøjter, så slipper vandet aldrig op. Der bliver bare ved og ved med at være vand nok. Alfons har slukket en stor ildebrand helt alene. Nu vil han bare sidde ned og spise sin kanelsnegl. Det ser besværligt ud, siger Alfons kongen. Men vi vil bare have noget at spise. Alle sulter, vi har brug for mad. Selvfølgelig. Her skal ingen sulte. Vi deler. Kom bare.
Det er mere. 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 Også mig, hiver den mindste. De er så sultne. De spiser og spiser. Og det mærkelige er, at lige meget hvor meget de spiser, så bliver kanelsneglen ved med at være lige stor. Det er akkurat ligesom med blomstersprøjten før. Snart har spejderne fået nye kræfter. De er ikke bange mere, og nu fortæller de om den voldsomme tørke og sulten. Folk er rasende på kongen, som blæser på landet og hungersnøden. Nu er folk i hundredvis på vej hertil for at styrte kongen, fortæller de. Men jeg anede det ikke, undskylder Alfons. Men sådan noget skal en konge da vide besked om. Han har bare slappet af og nydt livet. Han har ikke passet på sit kongerige. Der er stadig noget tilbage. Skal vi ikke tage den med og dele ud til dem, der sulter? Jo, helt sikkert, råber spejderne. Nu slipper de for at stjæle mad. For hver dag bliver det varmere og mere tørt. Men de har vand og mad i supersengen. Spejderne vil fortælle de andre, at Alfons faktisk er en god konge. De så selv, hvordan han slukkede en stor brand, og de fik lov at spise sig mætte hos ham. Hør lige en gang. Deres Majestæt, du kan ikke dele mad ud til folket helt alene. Du kommer nok til at lade os hjælpe dig. Nu vil de bare spise. Og det mærkelige er, at lige meget hvor meget de får, så slipper maden ikke op. Heller ikke nu. Det er rent magi. Nu forstår Alfons det.